Lidt mere end halvvejs. 1200. Der er simpelthen nogen, der har lavet hjerte, der har skrevet navn derinde. Ja. Romantisk. Er det dig, Lars? Nej. Hå, oh, det er tisken lige over. Nej, der står ikke helt det vandet. Nej, jeg skal ikke være større. Så det er ikke mig. Der skulle det lige være der. Der kan jo se, at jeg er med mere. Det er med, der kan være i den der også, hva'? Det er den total ydmygelse. Først at blive slået ihjel og spist, og så skidt på rester. Der er i hvert fald også fløter. Der er fløter også? Ja. Det er dejligt. Jeg kan lige få den ind på mig. Ja, nu er der nok rigeligt, ja. Nu må jeg lige holde øjne. Okay.
Skal vi lave et bål? Nej, det må vi sgu nok ikke. Det er for tørt hul, tror jeg. Ja, jo. Hjælper det noget? Far, mm-hmm. Jeg går til at lave lommekniv-ting. Hvad er det der? Hvad er det der? Hvad er når det regner. Det er det værste. Det regner vildt, når det regner. Ej, jeg tror ikke, vi skal være bekymret for det. Sådan her. Prøv at se, som jeg gør her. Og så gør jeg sådan her. Og man trækker. Så trækker man samtidig med. Prøv at se. Skal vi se det? Så hvis du tager den. Sådan der. Så hold godt ved den. Ikke sådan der. Du prøver at tage en fjern. En tommelfinger. Sådan der. Og så prøv at gøre. Prøv at tage sådan der ud. Og så træk den der vej samtidig. Ja. Ja. Det er fint. Men det tager lang tid. Og så trykker ned efter. Det må være nemmere. Mm. Men bare spørg så hold en pause, når den bliver træt, for det er lidt det der, det er der man skærer sig. Det er, når den bliver træt. Og den er edderkærk med skarp, den der. Jeg tror, at det er næsten lige før, den bliver bedre end dit svære. Mm. Det er sagtens svære. Ja, det er fint. Pas på ben og fod, kan vi da. Fuldstændig. Lige snart man gør det, så går alt. Selvfølgelig. Det er ikke nok ved. Så må vi have ugen en gang. Ja, det lader noget. Jeg har bare kørt den. Ræk ned under den. Oh my God.
Kan man ikke snitte dem her, så? Skal jeg smage den anden, jeg har med, Emil? Nej! Aldrig led. Nu bare. Der er myre overalt. Jamen, det har der nok været en myretur. Der var. Det er pænt med det her. Hold kæft, det går da pænt stærkt, det der. Jeg vil prøve at løbe. Kaffe i morgen, Mikkel.
Jeg laver noget kakao. Kakao. Du står og laver kakao. Det var en lur runde efter. Det var skide. Nå, det er lige smidt. Er det rigtigt? Det er sådan, regner der. Det er ufatteligt. Ja. Du kan simpelthen ikke se et skov uden, du skal skide. Men det er også bare, det er bare så dejligt frit. Find på fluen. Det var egentlig fint, der gør. Nå ja. Er du blevet berømt eller sådan noget? Mm, det bliver du. Ikke på rygtet, men berømt.
en pind der. Det kan være bag i, men ikke?